Goddag og velkommen til MTU Arena. Nok en gang til nogle af jer. Det er dejligt at se jer igen. Og tak fordi I kommer til pressemødet her i dag, hvor vi vil offentliggøre det, der ligger bag Vision 2025. Ganske kort lige til pressen, lidt praktik. Vi kommer til at holde et oplæg for scenen med de her, der sidder på podiet heroppe. Dernæst er der mulighed for den skrevne presse lige at stille spørgsmål 10 minutter kvarter, inden vi lader tv lave 1-1. Og så får I som skrevne presse igen mulighed for også at lave 1-1 interviews med alle de her, der sidder heroppe. Og med det vil jeg egentlig bare give ordet videre til bestyrelsesformand Rasmus Andersen, der vil indlede dagens pressemøde omkring Vision 2025. Værsgo, Rasmus. Tak for det, Mads. Velkommen til alle sammen. Vi har jo et mantra om, at det helst ikke skal være kedeligt at følge FC Midtjylland. Vi håber, I følger jer underholdt. Nu har vi jo her de sidste uger først sørget for at give rettighedshaverne fuld valuta for pengene ved at gøre Superligaen spændende igen. Lidt for spændende, vil nogen mene. Så fik vi den mest flamboyante træner i Superligaen ind i FC Midtjylland, og nu sidder vi her så igen. Beklager til Københavnerpressen, at vi har trukket jer to gange til Herning på en uge, men jeg håber, I kan leve med det. Vi er her for at snakke om noget, der er interessant. Vi er her for at fortælle om to ting. For det første vil vi gerne annoncere en ændring af ejerstrukturen i FC Midtjylland, og derefter så vil vi gerne fortælle lidt om nogle af de projekter, som vi mener skal definere klubben over den kommende årrække. Men jeg kunne godt tænke mig at starte med at give lidt historie, fordi at det er faktisk om 28 dage, så er det 7 år siden, at vi sad over i den anden loge og præsenterede en ændring. Den sidste ændring i ejerstrukturen i FC Midtjylland, nemlig da Matthew Benham kom ind. Og der var jo sådan med god grund en vis skepsis omkring det, fordi at, hvad var det nu for en engelsk gambler, som kom ind og købte FC Midtjylland. Men jeg tror, det er fair nok at sige, at den skepsis, den er forsvundet i dag. Og jeg tror også, at det, som folk har oplevet, det var, at den reelle værdiskabelse var egentlig ikke de omkring 60 millioner kroner, som Matthew han investerede i klubben dengang. Men det var hele den måde at drive klubben på, de idéer, det mindset, som han tilførte klubben. Det var reelt set den værdi, som han kom med, den største værdi, og som har været med til at gøre Midtjylland til det, som vi er i dag. Der er ikke nogen tvivl om, at Midtjylland er blevet glad for Matthew, men Matthew også blev glad for Midtjylland. Og gennem årene, så er der mange, der har spurgt ham, hvad er det nu for noget med Midtjylland? Hvorfor vil du have to klubber? Hvorfor sælger du ikke bare den fra? Og det vil ikke være meget lettere, men de risikoprofiler, man har, når man driver en fodboldklub, så er det vel nok at have en. Og han har altid afvist blankt enhver idé om at ikke skulle eje Midtjylland. Og en af årsagerne, tror jeg, til det, det var, at det var ligesom her, at han fik gennembrudet med nogle af de idéer, som vi havde. Det var her, at idéerne først virkede, og i virkeligheden på mange måder banede vejen for, at han kunne implementere dem i Brentford, som nu har kulmineret med at rykke i Premier League, som har været den store drøm. Så jeg vil egentlig bare understrege, hvor meget at han holder af Midtjylland, og jeg synes, at det, vi skal præsentere i dag, i virkeligheden er en præsentation af det, fordi det her det er ikke et spørgsmål om, at der er nogen, der kommer og køber Matthews aktier. Det her det er en kapitaludvidelse. Det er nye penge, der kommer ind i klubben, og det betyder også, at Matthew accepterer jo en udvanding. Og det synes jeg understreger, at det her det er noget, han også er i på den lange bane, og ikke bund for ligesom at kasse ind på den korte horisont. Man kan sige, at gennem de sidste år har vi haft en del diskussion om, både i ledelsen, men også i bestyrelsen og på ejerniveau, hvordan er det, vi kan flytte FC Midtjylland til det næste niveau. Og en af de ting, som hele tiden har været tilbagevendende, det var, at vi skal skabe et bedre fundament for selvfølgelig at få sportslig succes, men også at kunne skabe nye indtægter og flere indtægter. Og det, vi sidder i her, er jo for enhver fodboldklub et stadion, ligesom centrum for at kunne skabe de indtægter. Og det har vi brug for, har været vores vurdering, at opgradere vores faciliteter. Og det kommer vi til at høre lidt mere om i dag.
Men det er i virkeligheden derfor, vi har besluttet for et par år siden at afsøge muligheden for at være åbne over for, at vi kunne få ny kapital ind, men også at vi måske kunne få en partner ind, som jo ikke kun kom med kapitalen, men også nogle andre kompetencer, som det er tilfældet med den partner, som vi vil præsentere nu her i dag. Men også den lokale forankring, som også er vigtig for en fodboldklub. Og der har vi ligesom følt, at det, vi skal præsentere i dag, det er ligesom at krydse i alle de bokse, som vi ønsker. Kapitaludvidelser, det er jo typisk noget, som fodboldklubber de gør, når lokummet brænder. Og det er jo ikke tilfældet i FC Midtjylland. Det går faktisk bedre, både økonomisk og sportsligt, kan man sige, end det måske nogensinde har gjort. Men vi føler, at det er det rigtige tidspunkt at lave de her investeringer på, som vi tror kommer til at definere klubben mange år fremover. Ikke bare for at dække et hul, men for at tage klubben til det næste niveau. Og derfor så er vi super glade for, at vi i dag kan præsentere Heartland, som ejes af Anders Holt Poulsen, som vores nye partner, som vores nye investor. Og vi har lært Anders at kende over de sidste par år, og jeg tror godt sige, at vi, jeg tror begge parter har ligesom følt, at det var et godt match, at vi delte mange idéer, delte mange værdier. Vi tror på at tage risiko, vi tror på godt købmandskab, vi tror på at bruge data til at drive fart, vi tror på at lave gode forretninger. Og så tror vi på, at kultur og mentalitet i en organisation er nogle af de afgørende ingredienser for succes. Og derfor så tror jeg faktisk, at vi alle sammen har følt, at det her det var det bedst mulige match, man overhovedet kunne forestille mig. Jeg har faktisk gået så langt, som at sige, at det var ren verdensklasse. Så hvad faktuelt er det, der sker? Jamen der sker det, at Heartland køber 25% af FC Midtjylland gennem en kapitaludvidelse for 125 millioner kroner betaler de for det. Og det betyder, at værdien af selskabet efter kapitaludvidelsen er en halv milliard. Og så vil den intelligente journalist selvfølgelig spørge, hvad skal alle de penge så bruges til? Og det er derfor, at jeg har allieret mig med Claus i dag, som vil fortælle lidt mere om, hvordan at vi vil forvalte det. Men hvis jeg har spørgsmål til det, tror vi kan tage det bagefter, sådan de faktuelle ting omkring det. Men ellers så vil jeg overlade ordet til dig, Claus. Tak for det. Verdensklasse præsentation. Nej, hvad hedder det? Ja, jeg vil fortælle om Vision 2025. Den har jo været på vej et stykke tid. Vi har jo nævnt at til et fanforum, at den kommer snart. Men hver gang, at vi har været i gang med at lave Vision 2025, så har vi overhalet os selv på rejsen. Vi er hele tiden kommet et skridt foran. Så denne gang besluttede vi, nu melder vi ud, sammen med Anders og Heartland kommer ind i FC Midtjylland, så melder vi ud, hvad er egentlig vores tanker med 2025-planen. Jeg har jo været heldig sammen med masser af mine kollegaer, at jeg var der også, da Johnny og Sten i 99 drømte om at blive en topklub i Danmark, hvor folk tænkte, ah, kan det nu helt lade sig gøre? Jeg var der, da vi startede akademiet, der heldigvis masser af akademitræner, der sidder nede bagi. Men da vi 2004 drømte om at få to spillere til VM i 2010, der var der også mange, der tænkte, ah, kan det nu lade sig gøre? Da Rasmus kom ind sammen med Benham i 2014, der sagde vi jo ikke tre gange i Europa inden 2020. Og der nåede vi jo et Euroleague-spil, og så, som jeg har sagt på pressen, et Champions League-spil, som tæller dobbelt. Så det, vi nåede det lige nuagtigt tre gange, og det er det gode statistik. Man kan selv lige manipulere en lille smule, men vi nåede det næsten i hvert fald. Så vi har siddet sammen, nu har både Jakob og Preben siddet ude på fløjen, og sammen med bestyrelsen, så har vi diskuteret, jamen, hvad er det Midtjylland i de første 20 år? Jeg har taget min jubilæumsjakke på, som Erik Svejtsjenko og hans far har lavet sammen med Jack and Jones, og det er jo meget sigende sådan en dag som i dag, at Jack and Jones var med til at lave vores jubilæumsjakke, da vi blev 20 år gamle. Der har vi snakket om, jamen, hvad er egentlig de første 20 år har givet FC Midtjylland? Hvad er det, der har været godt? Hvad har været dårligt? Hvad har vi lært af det? Og da vi kogte det hele ind og fandt ud af, jamen, hvad er egentlig FC Midtjylland? Jamen, så er det, at vi er sindssygt gode til talentudvikling. Vi er sindssygt gode til mennesker. Det skulle vi gøre noget mere af. Vi var regionens hold. Det var vi sindssygt gode til. Det skulle vi blive endnu bedre til. Og det er jo det, at vi forsøger her med Vision 2025 at sige, jamen hvad er det så for nogle step, at vi skal gøre for at komme derhen? Og der vil jeg sige, at Henrik Hylgaard, som sidder i vores bestyrelse, som har været med til at lave visionsplanen, han har hele vejen igennem haft nogle grå hår i panden, fordi vi har overhalet visionsplanen nogle gange. Men nu kommer den langt om længe. Nu er vi klar til det. Vi er jo et område, hvor vi ikke er privilegeret af at have en masse ressourcer. Naturskabte ressourcer. Vi bor ikke i en stor by.
Og på mange måder er det jo et privilegium, fordi det gør, at vi hele tiden er tvunget til at tænke ud af boksen. Vi er hele tiden tvunget til at tænke nyt. Vi er hele tiden tvunget til at få mere ud af de menneskeressourcer, der er her. Så det er det, visionen kommer til at omhandle. Vi vil inspirere vores region. Nu skal jeg huske, hvad det hedder. Vi vil inspirere vores region til at gøre det umuligt. Det gjorde vi med Champions League. Det vil vi vise alle unge mennesker i den region. Det vil vise alle her, at de skal være stolte af FC Midtjylland. Vi vil vise, at vi kan tage rundt i Europa og inspirere alle sammen til at sige, jamen når vi kan det, så kan alle i hele verden det, fordi vi ikke har fået noget foræret. Og det er jo lidt det, at vores nye ejer også har gjort nede på Bestseller. De har også været fantastiske til på svære vilkår at vise, at de også kunne blive et verdensbrand, ikke ligesom FC Midtjylland. Vi er så langt der vi ikke nu, men det håber vi at komme. Så den første målsætning, vi kommer med tre målsætninger i dag. Den første målsætning for FC Midtjylland, det er, at vi skal være en top 50 klub i Europa. Det er der, vi skal op nu. Det er det, der er målsætningen sportsligt. Som jeg sagde, så er det hele det sportslige setup, vi forsøger at optimere. Vi kigger på vores Nigeria-projekt og siger, hvordan kan vi optimere det. For nogle år siden, der kiggede vi på talentudviklingen og sagde, hvordan skal vi blive endnu bedre til talentudviklingen og startede guldminen. Og der er det nye, det er, at vi skal have topmoderne faciliteter. Skal trænerne, spillerne udvikle sig, skal vi tage næste step, jamen så skal vi have nogle topmoderne faciliteter. Og de bygninger og den video, vil vi vise jer, det er for mig helt unikt i det. Det er den sammenhængskraft, der er i det midt- og vestjyske. Det er det der med, at vores Champions League-hold med Eksvjerchenko i spidsen, han skal bo i samme bygning som vores skoleelever, guldminebørnene. Det bliver en åben plads, der er rundt om hele guldminebygningen, hvor offentligheden kan komme til, hvor de kan være en del af at se Champions League-spillerne træne. Og det er jo modsat mange andre klubber, der lukker sig ind, når man er rundt omkring i Europa, så superstjernerne, de har deres egen parkeringsplads, de har deres egen bygning, og der står vagt udenfor. Der gør vi det modsat. Det er det, der kendetegner FC Midtjylland. Det er det, der har bragt os hertil, og det er det, der skal bringe os videre. Det er åbenheden. Det er, at alle får mulighed for at blive en del af det. Og så skal der selvfølgelig være ro og de optimale betingelser for, at de kan fokusere drengene, Superliga-spillerne, akademispillerne. Så den video, som vi vil vise lige om lidt, der vil jeg godt sige, at kæmpe ros til Ikast Brande Kommune, Easy, som har været samarbejdspartner, men også hele campusmiljøet derude for, at vi vores drøm om at lave det, der er vi kommet rigtig meget længere, og vi håber lidt, at den står færdig. Sensommeren 22, der er målet af det, I ser her, at det skal være en del af vores nye træningsanlæg. Så lad os se videoen, så I lige får en fornemmelse af, hvad vores drømme og visioner er rent sportsligt. Det er de der sportslige visioner, sportslige tanker, vi har om at udvide træningsanlægget for at blive en top 50-klub. Den anden ting, vi har fokus på for at gøre det nu bedre, det er, at vi skal være regionshold. Det har vi jo gjort, siden at vi startede klubben i 99 med at bygge samarbejdsklubberne op, hvor vi i dag er 146. Vi har også gjort det med FCM Samfund, hvor vi ikke kun vil tage ansvar for dem, der går op i fodbold, dem, der elsker fodbold, men også dem, der har den lille smule svært i hverdagen, hvor vi går ind og
sørger for, at nogle af de arbejdsløse, nogle af dem, der har det svært, jamen der hjælper FC Midtjylland, de ansatte i FC Midtjylland, vores spillere, dem med at komme videre i livet. Så det er en af de ting, vi satte i gang for nogle år siden FCM Samfund. Det nye er, at vi drømmer om at skabe 20 magiske dage for at få 10.000 mennesker på stadion. Det er anden målsætning for FC Midtjylland. Det er, at vi skal have 10.000 fast på stadion, når vi spiller kampe, når vi har de 20 magiske dage. Vi skal have lavet en fanzone, som ikke er set magen til i Nordeuropa. Vi skal lave noget, som kan tiltrække folk fra hele regionen, så de bruger en 2-4 timer før kampen på at komme herned og have fællesskabet. Uanset om det er Black Wolf, vores familieklubber, eller nogle af de ældre folk, der har lyst til at se fodbold, jamen så skal de herned det. Det her projekt, det er også en drøm, som vi er i gang med at sætte de sidste streger på. Vi har fået lavet en video, men sammen med Herning Kommune og MCH, er det det her, vi håber, der kommer til at ske ned bagved Black Wolf ståtribune. Så I får lige en video mere, hvor I kan se vores vision og drøm om at skaffe 10.000 på tilskuer på stadion, som er det nye, vi drømmer om. Så her kommer videoen. Og når vi kommer lidt længere hen, har I så brug for spørgsmål og tanker omkring det her, så er det Preben og hans folk med Preben sidder her i dag, hvor man kan stille spørgsmål til ham. Og Preben og hans folk skal stå for den her fanzone sammen med en masse frivillige, som vi jo ikke kan takke nok sådan en dag som i dag. Det er en af grundene til, at Midtjylland har haft succes. Det er alle de frivillige, der har været her. Så det sidste mål. Nu er det top 50. 10.000 på stadion. Det sidste målsætning, vi har, det er, at Jakob og hans folk, de har jo sørget for at have været en kæmpe succes. Vi har totalt udsolgt i sponsorloungen, og det har vi haft igennem et stykke tid. Og det er ikke kun til storkampene, det er til alle kampene, at vi har udsolgt. Så der har vi et mål om, at vi næsten skal fordoble de kommercielle omsætning til, at vi skal op på 100 millioner kroner i fremtiden. Og det kræver selvfølgelig, at vi får skabt nogle flere faciliteter. Der kan ikke proppes flere folk ind i loungen. Vi har et mål om at lave Skandinaviens bedste hospitality-oplevelse med ekstra service, ekstra goodwill, ekstra opmærksomhed. Og til det, der er målet, at i den bygning, vi sidder her i, der bygger vi 2 etager på. Så når vi engang kommer hen i foråret 23, så står det forhåbentlig færdigt med 2 etager oven på den her bygning. Og det er også i samarbejde med specielt MCH, som jo ejer bygningen, men hvor vi så kommer til at bygge ovenpå. Så det sidste, I skal se, det sidste byggeprojekt, det sidste, der er med i visionen om, at vi skal have 100 millioner kroner i kommercielle indtægter, det er, at vi godt vil vise jer vores drøm om, hvordan er fanloungen, eller hvad hedder noget, sponsorloungen og 10 skyboxer kommer til at se ud i fremtiden. Så her får I den sidste video, og så slutter jeg lige kort af. Thank you.
Det er egentlig det, vi tænker, at Vision 2025 skal bestå af. Det er de her tre byggeprojekter, plus en masse ting nedunder, hvor hver enkelt ansat hele tiden skal forbedre sig en lille smule mere. Vi har jo mottoet, den der opgiver med at blive bedre, ophører med at være god. Og det er egentlig det her mål, at vi har med FC Midtjylland, det er, at vi kun lige har startet rejsen, at vi skal meget længere op. Vi skal mere ud i Europa, hvor vi har en drøm om at blive top 50. Vi skal fylde stadion med 10.000 tilskuere, og så skal vi have 100 millioner kommercielle indtægter. Så det var egentlig det, vi havde, hvor vi har brugt lidt mere video den her gang, sådan så I havde en fornemmelse af, hvad vores drøm var. Og så kan I tage spørgsmål herfra. Eller det styrer Mads. Jeg prøver i hvert fald. Således Vision 2025. Tak for oplægget. Som Claus nævnte, så bliver der mulighed nu for at stille spørgsmål til alle fire her, der sidder heroppe, inden vi går over til 1-1. Så min kollega Nikolaj har lige en mikrofon, der er coronasikker. Så marker til mig, så får I mulighed for at stille spørgsmål. Hvem vil starte? Claus Elund, Ekstrabladet. Værsgo. Jeg snakker meget om... om sten og bygninger i alt det her. Jeg tror også, der er nogen, der gerne vil kunne forestille sig, hvordan det her vil, og høre lidt om, hvordan det her vil afspejle sig rent sportsligt. Altså, hvad vil I øge budgetter og lønbudgetter? Og, altså, det vil med det på banen for øje. Altså, jeg tror ikke, at vi sådan benægter, at succes i fodbold også handler om, om hvor mange penge du investerer på banen. Så du kommer ikke til at se FC Midtjylland lave et kæmpe kvantespring lige pludselig på den front. Men det er klart, at som du kan se på videoen her, det er jo ret kapitaltunge projekter, som vi kaster os ud i. Og hvis vi skulle bruge al den kapital, der sidder på bankkontoen nu til at realisere de projekter, så vil der ikke være ret meget til at sætte et slagkraftigt hold sammen på. Så det er klart, det er derfor, vi har været åbne over for ideen om at få en investor ind, sådan at vi kunne gøre begge ting. Men for at svare helt konkret på spørgsmålet, så kommer vi ikke til at lave et vildt kvantespring lige nu og her, men vi vil blive ved med at bygge på, som vi hele tiden har gjort i de sidste år. Og det indebærer også en eller anden form for øgning af spillerbudgettet. Jørgen Just, Herning Folkeblad, værsgo. I hvor vid udstrækning har Anders Holk Poulsen været bundet ind i de nye planer, som ligger her i Vision 25? Det har været en del af snakken med Hartland og med Anders, at det var de ting, vi gerne ville realisere. Og jeg tror også langt hen ad vejen, at det er det, som Anders har købt ind på. At det er jo ikke en... han er jo en investor og en forretningsmand, der heller ikke bare tænker på at vinde den næste kamp, men også hvor hans organisationer skal være om 5 og 10 år. Det her, det er jo en investering i FC Midtjyllands fremtid på den lange bane, og det er det, som han har købt ind på. Kenneth Thyssen, Jyllandsposten nede i hjørnet. Værsgo. Tak for det. Hvilket signal synes I, det her det sender til de konkurrenter, eksempelvis dem, som tog guldet fra jer? Jeg ved ikke, hvilket signal sender. Du må spørge om, hvordan de opfatter det, men for os handler det først og fremmest om os selv. Det handler om, at vi skal finde ud af, hvordan at vi tager FC Midtjylland til det næste niveau. Ikke i morgen og ikke i overmorgen, men på en 5-10 års horisont. Så vi har egentlig fokus på os selv i forhold til den her investering, og hvordan vi kan blive ved med at udvikle klubben, og så selvfølgelig går vi efter guldet næste år igen, og vi håber, vi kan vippe Brøndby af pinden, selvom de har gjort det godt. Men hvordan er det lige sådan, hvad det lige signalerer, det må du næsten spørge dem om, tænker jeg. Claus Elund, værsgo. På hvilke punkter er den her plan mere visionær end de tidligere planer, jeg har haft i skuffen? Hvad for nogle planer tænker dem, du på? Dem, som I har udskudt. Altså, de offentliggørelser, som I har udskudt, hvor I ligesom føler, at I overhalede jeres egne
ambitioner, og dermed ikke kunne lancere det her? Altså på hvilke punkter er I mere ambitiøse, end I har været tidligere? Jeg tror, en af årsagerne til, at vi har ikke været så komfortable med at melde alle detaljerne af planen ud indtil nu, har jo været, fordi at den her type projekter kræver, som jeg sagde, meget kapital. Og før den ligesom var committed, ville det måske klinge mere hul, hvis man skulle gå ud og sige, at det her, det vil vi gerne, men vi ved ikke lige, hvornår vi begynder at bygge, og vi ved ikke lige, om vi har pengene til at gøre det. Og derfor så har der været lidt forsinkelse på det, men som Claus sagde, så er vi jo ikke, har vi jo ikke ligget på den lade side i mellemtiden. Så selvfølgelig har vi arbejdet med alle de her projekter, også på det sportslige setup i lang tid. Altså jeg vil ikke sige, at den er markant mere ambitiøs. Det er i virkeligheden bare en forlængelse af de ting, som vi har haft i støbeskeen i de sidste par år. Jørgen Just, værsgo. 10.000 tilskuere på 20 magiske dage. Preben Rocha, kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er for det projekt, det går ud på? Jo, i virkeligheden handler det jo ikke om at bygge en fanzone. Det handler netop om at få 10.000 mennesker på stadion. Og at kalde en fanzone er i virkeligheden også en underdrivelse, fordi det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne prøve at skabe et fundament for at skabe de her 20 magiske dage omkring MCH Arena. Og vi har været igennem et stort analysearbejde, vi har haft en masse fokusgrupper, og her har vi fundet ud af, hvad er det en, der skal til for, at du ikke bare kommer en gang imellem på stadion, men du kommer hver gang, og du har lyst til at tage dine venner og din familie med. Og med afsæt i det, så har vi skabt ønsker vi at skabe et område, som for vores klubsamarbejde bliver der et tilholdssted, hvor man kan samle alle de 146 samarbejdsklubber, et klubhus, en bane, der bliver masser af netværksmuligheder for børn, ældre, unge mennesker. Der bliver et guldmine-koncept derude også, hvor man kan få snus til de her forskellige læringsformer, vi anvender ude på guldminen. Så det er i virkeligheden et område, som kan meget mere end en fanzone. Og så bliver kunsten jo at prøve at tage nogle af de her oplevelser med ind på stadion, sådan at vi også på den måde kan løfte niveauet for, hvordan vi kan bakke op omkring vores hold på MCH Arena. Andre med spørgsmål i det her plenum. Claus Elund, er der en finger der? Ja. I har det med at opgøre tingene lidt på jeres egen måde. Altså jeres optælling omkring Europa var fin med, at I nåede de tre ved at tælle Champions League med to gange, og I har jeres egen liga. Når I opgør top 50 i Europa, er det så efter nogle gængse opgørelsesmetoder, eller har I sådan selv en udregning? Altså hvad er top 50? Hvad mener I med det? Ja, det var jo sagt med et smil. Vi nåede jo kun 2 ud af 3, det må vi jo indrømme. Men når man skal forsvare det, står i pressen der, så samlet set har vi vel solgt den. Vi har aldrig været i gruppespillet, da vi meldte ud, og vi var en klub, der... Det siger jeg nogle gange, når jeg udholder fordrag. Man skal huske, dengang vi meldte ud, vi skulle 3 gange i Europa inden 2020. Det var der, hvor Glenn Redersholm sad nede på stolpen med Sønderjyske. Vi har lige tabt guldmedaljen, vi har lige tabt sølvmedaljen, muligheden for Champions League. Det var den dag, vi meldte ud, så det var jo meget, meget ambitiøst. Og lidt det samme med top 50. Det er egentlig bare UEFA's rangliste, på, hvor vi i dag ligger nummer 112. Jamen, der har vi et mål om at komme op i top 50 på den. Så det er en, du også kan følge med i på Ekstrabladet. Det er en, at vi måler, ligesom det er, når vi melder 3 gange gruppespil ud, så kunne I også vurdere det. Og jeg synes faktisk, jeg har fået de slag, der skulle til, hver gang, at vi røg ud i playoff og har taget mod øretæverne. Men det får os ikke til ikke at drømme stort. Vi tror på, at de store drømme skal til. Og det at få FC Midtjylland mod alle odds i top 50, det er det, vi gerne vil måles på, og det er det, vi forventer os selv, når vi kommer i 2025. Ja, værsgo. Jakob Fritzau. Kan I komme lidt mere, lidt nærmere ind på, hvad for en rolle Anders Holk Poulsen får i det daglige foretagende? Den starter jeg lige med at svare på, så kan formanden slutte bagefter. Fordi der er en rolle, han ikke får. Hans allerførste opgave, det var at sørge for, at AGF fik point mod Brøndby. Der satte vi ham til Aarhus Stadion. Og så glemte han at rykke ryg derud. Og det har jeg selvfølgelig haft en alvorlig snak med Anders om, og sagt, at næste gang han er på Aarhus Stadion, så skal han følge med i fodbolden. Så den rolle får han i hvert fald ikke med at være scout og sørge for, at resultaterne går den rigtige vej. Men så tror jeg, på en seriøs front, tror jeg bedre, at formanden udtaler sig. Jamen, som en anden stor investor, så bliver Heartland repræsenteret i bestyrelsen. Og det kommer vi til at lave en udmelding om på et senere tidspunkt.
Så det giver selvfølgelig i sig selv en del indflydelse. Jeg tror egentlig, at Anders er fuldt komfortabel med, at den måde, som klubben er blevet drevet på indtil nu, og den måde, de idéer Matthew har, og værktøjer han har, og den måde, han gerne vil operere på, at det er i virkeligheden også det, han har købt ind på, så det har han ikke nogen intentioner om og som sådan at blande sig med. Så er det klart, at vi får jo en enormt succesfuld forretningsmand med en kæmpe know-how ind, og det ville være dumt, ikke, at vi tænker grundigt over, hvordan at vi kan bruge det til, at FC Midtjylland kan blive ved med at udvikle sig. Og så tror jeg egentlig, med sådan nogle ting er det jo også, at de ting udvikler sig lidt over tid, når man lærer hinanden endnu bedre at kende, og det gør man jo først rigtigt, når man begynder at arbejde sammen tæt, så finder man ud af, at der er flere muligheder. Så jeg håber og tror på, at det er begyndelsen på et tæt og et langt samarbejde. Jørgen Just, værsgo. Først om dernæst. Vi lærte jo i mandags, at I havde brugt det meste af et år på at flirte med Bo Henriksen, inden han så endte som cheftræner her. Hvor længe har I egentlig flirtet med Anders Holk Poulsen? Men vi er til de lidt længere flirts, ikke? Så det er også det er selvfølgelig... I har jo selv set, at han har været på stadion og var med os i Liverpool og så videre. Så det er sådan over en lidt længere tid. Du ved jo, at de gode scoringer, dem ordner man ikke bare på en aften. Det tager lidt længere tid. Så det har taget tid, og jeg tror egentlig, at det har også været godt i den forstand, at så lærer man hinanden lidt bedre at kende, og når man så ender med at... Så når man så ender med at slå pjalterne sammen, så har man en stærkere overbevisning om, at det er det rigtige. Og det tror jeg, begge parter har i det her tilfælde. Far som fra BC, værsgo. Vi var nysgerrige på, hvorfor han ikke er her i dag. Jeg tror, jeg vil sige det sådan, at vi nu har en ejerkreds, der godt kan lide at være diskrete, og den, der lever stille, lever godt. Så jeg tror, og det er bare for at sætte forventning, jeg tror ikke, at I skal forvente for hverken Matthew eller Anders, at der kommer de helt store armbevægelser i pressen. Det er svært, der må I stadigvæk stille jer til tåls med Steinlein og undertegnet. Andre, der har et spørgsmål, jeg værsgo. Simon fra bold.dk. Claus, tilbage i 2019 snakkede du om, at I havde en ambition om inden for 20-30 år at have en Ballon d'Or-vinder. Er det her noget, der vil sætte skub i processen? Jeg håber, at dem, der ser det træningsanlæg, vi skal bygge, det er jo blandt andet skabt til, at guldminebørnene, dem, der kommer ind som 6-årige, jamen, at de kan blive til nogle superatleter, at de kan udvikle sig rent kropsligt, og på den måde blive så dygtige atleter, senere hen fodboldspillere, at de kommer på vores Superliga-hold og bliver solgt til udlandet og bliver ballon. Det overvinder. Så det er stadigvæk vores ambition med hele guldmineprojektet, og det var jo en af de der ting, som vi havde 2025-planen med, hvor vi overhalede lidt. Så når Hylgaard sagde, at havde skrevet det ned, så var vi allerede i gang med at bygge guldminen. Og det er jo sådan, vi nogle gange er. Det går lidt stærkt fra tanke til handling. Så det er stadigvæk 100% målsætningen for guldmineprojektet. Det er, at om 20-30 år, der skal vi ned og så skal han stå ikke og snakke om sit Rolex-ur, så skal han fortælle om, at han kan gøre en forskel i verden, og hvordan han gør forskellen. Så det er stadigvæk den helt klare målsætning med hele guldmineprojektet. Farsom fra BT, værsgo. Jamen altså, kan I fortælle lidt om, hvorfor det er, han gerne vil ind i FC Midtjylland, Anders? Når nu han ikke selv er her, så kunne I måske sige noget om det. Der er ikke nogen tvivl om, at... Som jeg nævnte indledningsvis, så har både vi, men også han følt, at det var et godt match, jo bedre vi har lært hinanden at kende, og at der var mange fællestræk i forhold til den måde, man tænker omkring at bygge organisationer, bygge og vinde på i virkeligheden. Brugen af data, mod til at prøve at gå nye veje osv. Så jeg tror, det har været en af de ting, der har tiltalt ham ved det. Men jeg tror også, at det, som har gjort indtryk, og en af årsagerne til, at Haaland investerer, er, at ikke bare det arbejde, der bliver gjort i Midtjylland på banen for at vinde fodboldkampene, men også det at spille en større rolle for folk i regionen. Claus nævnte FCM-samfundet som et eksempel på det. Og jeg tror, hele det aftryk, som FC Midtjylland i højere og højere grad sætter uden for banen også i regionen, det har været en stor del af årsagen til, at det her investering, der har givet mening for ham. Kommer han på nogen måde til at blande sig i det sportslige? Det?
Ikke lige umiddelbart. Jeg tror faktisk ikke, at Anders ønsker overhovedet at have nogen indflydelse på de sportslige beslutninger. Ja, lad os se. Men det, vi lytter altid til gode meninger og gode inputs, men jeg tror ikke, det er hans intention. Claus Elund. Føler I, at I med den her investor har overhældet AGF, som jo også har bejlet til ham, og det dermed har været et valg mellem jer og AGF? Ja, det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror, at... Altså, og det har faktisk ikke været... det er klart, at som Claus også var inde på, vi er jo et område, hvor vi ikke er så privilegeret i forhold til befolkningstæthed, i forhold til antallet af virksomheder omkring, i forhold til virkeligheden at have et kommercielt grundlag. Der er jo en grund til, at mange af de største klubber i verden, de eksisterer i store byer. Og vi vil egentlig bare fortsætte med at gøre det på vores måde, og jeg tror, det er det, der har tiltalt Anders også, at man gør det lidt mod oddsene. Og det er klart, at der er jo både AGF, der er OB, der er Odense, som er store byer, som har formentlig bedre forudsætninger end os for at blive store fodboldklubber, succesfulde fodboldklubber. Men det har vi jo klaret os ganske udmærket i den konkurrence. Og det her, det er selvfølgelig et skub i den rigtige retning. Det giver lidt mere medvind på cykelstien. Det giver muligheden for at accelerere nogle projekter. Men de andre gør også et godt arbejde. Og vi ved i hvert fald, at vi skal ikke stå stille, fordi hvis vi gør det, så udlignes forskellen hurtigt. Og vores klare målsætning, det er at øge forspringet. Er der en, der sidder og brænder ind med det sidste spørgsmål, inden der er mulighed for en-til-en interviews? Nej? Jamen, så tak for første halvleg. Lidt praktisk i forhold til tv. Vi rydder lige de første stolerækker, og så kan I stille op her med væggen der som baggrund. Og så alle fire her til rådighed. Tak.